Hej, mit navn er Atlas, og det her det er min morgenrutine. Når jeg vågner om morgenen, så jeg er jeg altid sulten, så det første jeg gør, det er at skabe væk med mor, er, så jeg ikke spis. Så er mor op og nu går hun ned på badeværelset, men jeg må nok heller lige følge med ved. Ej, det kan du ikke være bekendt. Nå, godt. og hun kom hurtigt ud igen. Uff, det var heldigt. Tænk, at hun var derinde alene så længe. Hun forstod altså ikke helt, at jeg gerne vil have morgenmad. Så nu skal vi også altså ud og gå en tur. Det er okay. De hun giver lidt godbidder på turen, og jeg skal egentlig også til, så det er fint nok. Så er jeg klar til at gå en tur? Ah, men jeg skal lige ruste mig. Så, nu er jeg klar. Vidste du godt, at hvis man går rigtig pænt, så kan man være heldig at få nogle godbidder? Nå. I skal lige se mit sted. Altså helt ærligt, er der nogen bedre tissesteder, der hvor I bor? Så gik vi over på fodboldbanen, hvor jeg snuste lidt, og så prøvede jeg at spise noget græs for at, fortælle, at mor, at jeg er så altså rigtig sulten når jeg vil gerne have morgenmad, men det forstod hun ikke. Så gik vi videre over i skoven for at lidt, og så, hey, er det den 20 for tredje? Ej, jeg må hellere lige lægge en besked. Ej, mor, hvad laver du? Det her, det skal du altså ikke filme.